Hej, Peter. Hej. Ja, fedt. Jamen, vi har 13. december. Ja, det var faktisk i går jo. Men fordi kalenderen er hver anden dag, så laver vi lige den igen i dag her den 14. Ikke? Okay. Ah, smart. Så den 14. er jo en meget speciel dag, ved du? Ja, ja. Det er jo en mandag. Ja, plus at der... Prøv du at sige, at der er nogen, der har fødselsdag eller ej, jeg vil have sluttet videoen med at sige, og tillykke med fødselsdagen, ikke? Så kommer du ligesom i dit forkøb. Det er okay. Nå, vi laver en dobbelt espresso på den Dominikanske Republik. Og det var fordi i går, der lavede jeg filterkaffe på den, og så har jeg jo skrevet en røverhistorie på hjemmesiden om, at man kan også lave dobbelt espresso på den. Det bliver rigtig godt. Men det er jo lidt en kraftig sag. Nu gav du en lidt test der, vi prøver. Og du vælger en kop. Boom. Kom så. Ja. Ej, det løber meget fornuftigt. Sådan. Skal vi ikke sige det? Det må være det. Nu er du jo til den ren der, men dernede i det karibiske, der putter de jo tit sukker i og sådan noget, men det holder vi os lidt fra, gør vi ikke det? Jo, det skal vi helst ikke. Nej. Så for mig der er den her helt... Og den er lidt mørk. Dejlig. Men altså også på en mandag, der må man gerne lige blive skubbet lidt i gang i. Jo, for pokker da. Især når man er fødselsdag. Hun skal i gang, ja. Og ja. Et år ældre. Og... Nå, så trænger man til et lille skud, så, ja. Så tusind tak for det. Og ja, rigtig glad jul. Ja, og god fornøjelse med juleklæderen fra resten af tiden. Fedt. Tak Peter, og god fødselsdag. Yep.